Hey og velkommen til. I dag skal vi snakke om noget ret smart. Et system, der er super simpelt, men altså utrolig stærkt, når det kommer til at styre arbejde. Det hedder Kanban, og det er i bund og grund designet til én ting, at skabe ro og flow, der hvor der før var kaos. Så er du klar? Lad os hoppe ud i det. Kender du det? De der dage på arbejdet, hvor alt bare sejler, hvor materialer håber sig op det ene sted, mens de mangler et andet, og folk løber lidt forvirret rundt, og ingen har rigtig det store overblik. Lige præcis det kaos, den stress og alt det spild, det er det, Kanban er sat i verden for at fjerne. Men hvordan gør det så det? Jamen, svaret er faktisk overraskende elegant. Og her skal du glemme alt om kompliceret regneark eller en masse dyr software. Kanban er i virkeligheden mere en filosofi, og den bygger på én og kun én helt simpel, men totalt afgørende regel. Okay, og her kommer den så. Du laver eller henter kun noget, når du mangler det. Ikke før, ikke bare for en sikkerheds skyld. Kun når der er et helt reelt behov. Tænk på det som et træksystem, ikke et skubsystem. I stedet for at vi bare skubber en masse varer ud på et lager, bare for en sikkerheds skyld, så trækker vi kun materialer frem, når vi får et signal. Et signal om, at hey, nu er der faktisk blevet brugt noget. Og det er her, det bliver rigtig, rigtig smart. For hele det her system, det kan koges ned til noget så simpelt som et kort. Et fysisk kort, der betyder, hey, jeg mangler noget herover. Hvis der ikke er noget kort, jamen så er der ikke noget behov, og så sker der simpelthen ingenting. Det er så vanvittigt enkelt, at det er helt genialt. Okay, nok teori for nu. Lad os se på, hvordan det her virker i praksis. Altså ude i den virkelige verden. Vi tager et helt simpelt scenarie og bryder det ned i 4 små trin. Så kan du se præcis, hvordan systemet fungerer. Okay, så forestil dig lige det her. Du står ved din arbejdsstation. Du er fuldstændig i flow, du er produktiv, og så bang! Du løber tør for en vigtig dims. Lad os bare kalde dem perler, for eksempel skø. Hvad gør du? Den gamle refleks ville måske være at råbe tværs over lokalet, ikke? Eller lige afbryde en kollega. Men i et Kanban-system, der gør du noget helt andet. I stedet for, så følger du de her 4 trin. Ret simpelt. Trin 1, du opdager, at du er løbet tør. Trin 2, du tager det her Kanban-kort, der hører til perlerne, og placerer det i et særligt bestillingsområde. Du behøver ikke sige noget. Kortet er signalet. Trin 3, en forsyner, altså en kollega med den opgave, ser kortet, finder præcis det, du mangler, og kommer hen og leverer det direkte til din plads. Og trin 4, du kan bare fortsætte dit arbejde næsten uden afbrydelser. Det er visuelt, det er stille, og det er mega effektivt. Okay, for at det her elegante system overhovedet kan fungere, så kræver det altså noget disciplin. Der er et par få, men super vigtige regler for, hvad du absolut ikke må gøre. Og det er ikke for at være firkantet eller bureaukratisk. Reglerne er der simpelthen for at beskytte systemet, så vi ikke falder tilbage i det gamle kaos. Og her er det så de 3 store no-go's. For det første, du går aldrig hen og tager materialer selv. Aldrig. For det andet, du lader være med at sige, hey, jeg mangler lige. Ingen afbrydelser. Og for det tredje, og det her er den allervigtigste, du får aldrig materialer uden et kort. Hver eneste gang, man laver en undtagelse, er det som at slå en lille revne i hele systemets fundament. Og det leder os hen til den her ene simple sandhed, der holder det hele sammen. Har du ikke et kort, så får du ikke noget. Slut. Punktum. Det er den regel, der sikrer, at systemet altid afspejler den skinbarlige virkelighed, og ikke bare baseret på gætværk. Jamen, hvorfor skal vi være så strikse? Hvorfor al den disciplin? Jo, fordi belønningen er kæmpestor. Det er en total forvandling. Når man følger de her simple regler, så bevæger man sig fra en hverdag med konstant brandslukninger og kaos, over til en rolig og forudsigelig tilstand af det, vi kalder flow. Og det er præcis den her forvandling, vi ser her. Tænk på det som et før- og efterbillede. I før-kolonnen har vi alt det, vi gerne vil af med. Kaos, for meget på lager, spild, produktion, stress. Men ved at indføre systemet, så skaber vi det, du ser i efterkolonnen. Et lækkert flow, totalt overblik og en fast struktur. Man går simpelthen fra at gætte sig frem til at handle på reelle behov. Og det her er altså ikke bare en lille teoretisk leg. Prøv at tænke på en hvilken som helst virksomhed. Man producerer jo ikke bare i blinde og håber på, at en eller anden vil købe det vel. Nej, man producerer, når der tikker en ordre ind fra en kunde. Kanban tager fuldstændig det samme princip og bruger det internt i produktionen. Hver eneste arbejdsstation bliver i praksis kunde hos den station, der kom lige før. Smart, ikke? Okay, lad os lige kode det hele ned til én enkelt central pointe. Hvis der er én ting, du skal tage med dig fra alt det her om Kanban, hvad er det så?
jamen så er det den her. Rigtig mange tror, at vejen til effektivitet er at arbejde hurtigere og hurtigere og hurtigere, men Kanban lærer os noget helt andet. Målet er ikke rå, blind fart, for det fører bare til fejl og stress. Nej, målet er et jævnt, ubesværet og kontinuerligt flow, og det er måske den allervigtigste lektion af dem alle. Så spørg dig selv, fokuserer du på fart, eller fokuserer du på flow?